Nu skal du høre historien om Peter Pan. Og du kan selv læse den sammen med mig i din bog. Når du hører denne lyd. Når du hører den lyd, bladrer du videre til næste side. Og nu begynder vi. Alt dette er hændt før, og det vil sikkert hende igen. Men denne gang hændte det i London i en stille gade i Bloomsbury, hvor familien Darling boede. De havde tre børn. Wendy var ældst. John var den mellemste. Og lillebror hed Michael. Hver aften fortalte Wendy sine brødre en spændende historie, lige inden de skulle i seng. De fleste historier handlede om Peter Pan, drengen, der kunne flyve, og som aldrig blev voksen. Peter Pan boede på Ønskeøen, et sted langt borte, hvor der altid skete de utroligste ting. En aften, da Wendy fortalte om Peter Pans oplevelser blandt sørøvere og indianere, skete der noget mærkeligt. Pludselig sad Peter Pan i vinduet, og han havde sin lille veninde Klokkeblomst med. Hun var en tryllefe. Følg med mig, sagde Peter Pan. Jamen, hvorhen? Spurgte Wendy. Til Ønskeøen. Hvorfor til Ønskeøen? Jo, for der bliver man aldrig voksen. Det lyder dejligt, men hvordan kommer vi dertil? Vi får et drys tryllestøv, og så flyver vi sammen. Og tænk, et øjeblik efter kunne de alle tre flyve, fuldstændig som Peter Pan og Klokkeblomst. Sammen svævede de gennem luften, pludselig sagde vi. Se, der ligger Ønskeøen. Jeg kan se kaptajn Klos skib nede i bugten. Peter Pan og Klokkeblomst førte børnene hen over hele øen og viste dem alle de fantastiske steder. De kom til havfruelagunen, hvor dejlige havfruer lå og solede sig. De besøgte også indianerlejren, hvor høvdingen og hans krigere bor. Og de traf Tiger Lily, høvdingens datter. Men det bedste var nu, det synes i hvert fald John og Michael, at de fik kaptajn Klo og hans frygtindgydende sørøverskib at se. I en grotte nede under et hul træ mødte de drengene. Dengang drengene var ganske små, var de faldet ud af deres barnevogne og blevet borte fra deres mødre. Og fordi deres mødre aldrig havde fundet dem, var der heller ingen, der kunne fortælle eventyr for dem, når de skulle sove. Peter Pan havde lovet drengene, at de nok skulle få en godnathistorie, når Wendy kom. Så de glædede sig meget. På Ønskeøen legede man og havde det dejligt. De tre børn dansede krigsdans, og John blev valgt til anfører. Det betød, at alle skulle gøre det samme som han. Men kaptajn Klo kunne ikke udstå Peter Pan. En aften bortførte han Tiger Lille, indianerhøvdingens datter. Hun ville kun blive sluppet fri, hvis hun fortalte ham, hvor Peter Pan var. Men Tiger Lille ville naturligvis intet røbe. Indianerhøvdingen blev rasende, da han hørte, at hans datter var blevet bortført. Peter Pan lovede at redde Tiger Lily, og det lykkedes ham heldigvis også. Nu var det kaptajn Klo, der var rasende. Peter Pan havde igen overlistet ham. Jeg skal nok få hævn over dig, Peter Pan, knurrede han. Vent du bare til at slå en klo i dig. Ved list fik kaptajn Klo fanget Wendy, John og Michael. Han førte dem ud til sit skib.
og band dem fast til masten. Jeg har et uhyre fordelagtigt tilbud at gøre, jer små venner, sagde han. Hvis I fortæller mig, hvor Peter Pan holder sig skjult, slipper I for at gå planken ud og ryge lige i havet. Hvad siger I så? Vi siger intet. Vi siger intet. Vi siger intet. Peter Pan skal nok komme og redde os, sagde Wendy. Og i samme øjeblik dukkede Peter Pan op og smed alle Kaptajn Klos sørøvere i havet. I virkeligheden havde Kaptajn Klo altid været meget bange for Peter Pan. Nu bad han om nåde og lovede at forsvinde fra Ønskeøen for altid, hvis Peter Pan bare ville skåne ham. Mest af alt var han bange for at blive smidt i havet, hvor krokodillerne lå og ventede på ham. Peter Pan sørgede for en robåd til alle sørøverne, så de kunne ro væk fra Ønskeøen. Nu er jeg kaptajn på skuden. Råbte Peter Pan. Hvor skal vi sejle hen? Men Wendy var begyndt at få hjemve. Jeg tror, mor og far snart savner os, sagde han. Det er nok bedre, vi tager hjem. Peter Pan ville gerne have haft sine venner til at blive lidt længere, men det gik jo nok ikke. Ja, ja da. Så letter vi anker. Klokkeblomst dryssede lidt tryllestøv på skibet. Og med Peter Pan ved roret sejlede, eller rettere sagt, fløj de alle sammen tilbage til London. Da de havde gjort holdt uden for vinduet til børnenes værelse, tog de afsked. Wendy, John og Michael vinkede farvel til Peter Pan og Klokkeblomst, som snart efter svævede gennem luften på vej tilbage til Ønskeøen. Før Wendy selv gik til ro, lagde hun sine to små brødre i seng. Hun faldt i søvn med et lille smil om munden. Ingen af dem ville nogensinde glemme Peter Pan og deres spændende eventyr på Ønskeøen.